Og tak for invitationen til at komme og tale for Dansk Fjernvarme. Det har jeg faktisk gjort før. Det har jeg gjort et par gange før, så jeg føler, at jeg efterhånden er blevet sådan en god fast del af Dansk Fjernvarmes program. Jeg har været her både som klimaordfører, jeg har været her som digitaliseringsminister. Jeg tror, jeg missede chancen som ligestillingsminister. Men jeg skal nok komme igen, hvis I kunne være interesseret i det, og hvis jeg bliver ligestillingsminister igen, hvem ved. Men i dag, der skal det så handle om det europæiske perspektiv. Og jeg behøver jo nok ikke at fortælle jer her i salen, men Danmark har et af verdens allerbedste energisystemer. Fjernvarmenettet ligger som et blodårløb i det danske land og fordeler effektiv, billig og grøn energi til 2 ud af 3 danske husstande. Det er et system, vi kan være rigtig stolte af, og et system, der kun har vist sig mere og mere gavnligt med tiden. Og når jeg ser ud over det europæiske kontinent, så er det desværre ikke alle lande, der er lige så heldige som os. I Holland der opvarmes 8 ud af 10 husstande med individuelle gasfyr. I Tyskland er den største varmekilde stadig gas. Og i Polen er man stærkt afhængig af landets kulminer, som står for at opvarme mange af landets husstande. Mange af vores europæiske naboer har energisystemer, som har vist sig særlig sårbare efter Ruslands invasion af Ukraine. Da russiske tanks rullede ind over grænsen og grønklædte soldater de rykkede ind i ukrainske byer, ja, der gik der ikke lang tid før det kunne mærkes på varmeregningerne rundt omkring Europa. De russiske gashaner de blev lukket, temperaturen i de offentlige bygninger de blev sænket, og det blev tydeligt, at vi havde været for naive i den europæiske energi- og forsyningspolitik. Før invasionen der kom 40% af Europas samlede gasimport fra Rusland. Med krigen der blev det klart, at vi har satset for meget på samhandel og stabilitet, og alt for lidt på forsyning og uafhængighed. Heldigvis ja, så har vi her i Danmark været mere skånet end de fleste andre af vores naboer. Vi havde nemlig et godt udgangspunkt, og vi besluttede at sætte tempoet yderligere op gennem udrulling af grøn fjernvarme, så vi kunne frigøre os helt fra russisk gas. Kriser har det med at sætte samfund under pres. Men det er også i krisetider, at vi bliver tvunget til at finde innovative løsninger og tænke nyt. Udviklingen af det danske fjernvarmesystem er flere gange blevet båret frem af kriser. Danmarks første fjernvarmeanlæg på Frederiksberg det blev bygget i 1903 i en tid, hvor man kæmpede med bjerge af affald og overbefolkningen i bydelen. Løsningen den blev et fjernvarmeanlæg. Ind kom hestevogne med byens overskydende affaldere, og ud kom varme til byens fattighus, hospital og børnehjem. Ved at slå 2 problemer sammen, fik man med fjernvarmeanlægget 1 genial løsning. Den næste udfordring den kom med 70'ernes energikrise. En krig i Mellemøsten fik oliepriserne til at eksplodere, og det blev tydeligt, hvor risikabel vores store afhængighed af olie fra andre regioner var blevet. Det blev en anledning til at udbygge det danske fjernvarmesystem i stor stil, og dermed gøre os mere selvforsynende og robuste over for geopolitiske rystelser ude i verden. I de her år, ja, der står vi igen over for store kriser. Krigen i Ukraine har sat pres på de europæiske energiforsyninger. Og klimakrisen sætter strenge krav til omstillingen af vores samfund. Og igen står fjernvarme som en af de helt store løsninger på tidens udfordringer. Ikke kun for Danmark, men for hele Europa. For der er et stort potentiale for Europa. I Tyskland har man netop i år vedtaget en ny varmelov, som sikrer, at samtlige 11.000 tyske kommuner skal i gang med at lave varmeplanlægning. De tyske gasfyr de skal udskiftes, og ikke mindst med grøn fjernvarme. Europa skal nemlig være mindre afhængig af energi udefra, og det kræver, at vi bruger hele værktøjskassen. Her kan Danmark spille en helt central rolle. Vi har en klar styrkeposition på fjernvarme. Vi har årtiers erfaring med at udvikle både tekniske løsninger og de rette regulative betingelser omkring fjernvarmeanlæggene. Den viden skal vi udbrede til resten af Europa. Vi skal både eksportere vores viden
og vores tekniske løsninger. Netop vores tyske naboer er allerede den største aftager af eksport af danske fjernvarmeteknologi og løsninger. Og potentialet er endnu større. Udbredelsen af dansk fjernvarmeekspertise er godt for Europas forsyningssikkerhed, det er godt for klimaet, og så er det ikke mindst godt for dansk eksport og vækst. Og det er også derfor, at Danmark har myndighed samarbejder på energiområdet med en lang række europæiske lande. Her er vores samarbejde med Polen om udveksling af erfaringer på fjernvarmeområdet et rigtig godt eksempel. Også i Ukraine har vi myndighed samarbejde, som kan hjælpe med at genopbygge det ukrainske energinet og gøre det endnu grønnere end før. Vi har nemlig meget at lære fra os, og vores løsninger er efterspurgte ude i verden. I andet halvår af 2025, der indtager Danmark EU-formandskabet. Og selvom de konkrete prioriteter endnu ikke ligger fast, så vil energiforsyning og grøn omstilling forventelig være i toppen over de vigtigste danske prioriteter. Og her der kan vi være stolte af, at vores danske erfaringer med den grønne omstilling. Det giver troværdighed og platform i Europa, at vi går forrest og at vi viser vejen. Og det er et stærkt udgangspunkt for at sætte fokus på den grønne omstilling under det danske EU-formandskab. Og så har historien det med at gentage sig. Vi lever igen i en tid med kriser i Europa. Men historien den har også vist, at det er, når udfordringerne de er størst, at vi finder de mest innovative løsninger. I en globaliseret verden kan Danmark ikke længere nøjes med at kigge indad. Vi skal tænke nyt, og vi skal arbejde på tværs af Europa. Vi skal eksportere vores viden, og vi skal bidrage til at løse de fælles europæiske udfordringer. I Dansk Fjernvarme, der sidder I med nogle af de helt store, centrale løsninger på klimakrisen i Europa. I det kommende år, der skal vi i fællesskab arbejde for, at Danmarks grønne løsninger i endnu højere grad også bliver Europas grønne løsninger. Fjernvarmesystemet har over 100 år ligget som blodårløb i det danske land og pumpet varme ud i alle lemmerne. Og i en tid, hvor vi nu er ramt af kolde vinde fra øst, ja, der er det tid til, at vi også kæmper for, at resten af Europa de får et godt blodomløb. Tusind tak for ordet.